Esbjergs nye spillested, Casino Esbjerg, åbnede mandag kl. 12. Kom med indenfor. Så er Casino Esbjerg åben. Casino Esbjerg er byens nye spillested. Et spillested, der er fokuseret på en større åbenhed, renhed og hyggelighed end de gældende spillesteder i byen. Og vi har de aller nyeste maskiner. Det her, det er casino-maskiner. Det er det samme, som du ser i Las Vegas. Når du ser billeder der fra de store foyer og så videre fra hotellerne, hvor de sidder og trykker på maskinerne, det er sådan nogen her. Det er en helt ny type, hvor hver maskine har 18 forskellige spil i sig. Og muligheden for gevinster er meget, meget større, end den er ved de traditionelle maskiner. Op til 100.000 kroner har vi set gevinst. Og nu skifter jeg skærmbilledet, så nu kan du gå ind og vælge de forskellige spil, gætter jeg på. Ja, fuldstændig korrekt. Alle de der forskellige spil. Den største i øjeblikket er Bridge the World. Og det er den, der har mulighed for at give vanvittigt store præmier. Okay. Og din baggrund for at starte den her spillehal, hvad er den? Nysgerrighed for at prøve noget nyt. Men også en erfaring i at håndtere mennesker, som jeg har haft både som sælger og bartender, og hvad jeg nu ellers har lavet af ting igennem årene. Du prøvede det før? Nej, jeg har aldrig drevet sådan noget her før. Vi har naturligvis automaterne, der er blandt de allernyeste Fortuna. Udover det, så har vi det, der hedder Tipwin, hvor du simpelthen kan vædde på sport, både live og ikke live, og et væld af muligheder. Du kan vædde på hjørnespark i antal, hjørnespark i en kamp, og fantasien sætter dine grænser. Vi har naturligvis danske spil, og vi får så at sige hele deres portefølje. Elite Gaming ejer automaterne. Det er deres. Jeg, kan man så sige, lejer den mod at aflevere en procentdel af overskuddet til dem. Så det er både deres og vores maskiner, men jeg afregner en procentdel af overskuddet som leje. Der er mange spillere. Der er alt for håndværkeren, der kommer ind for at lige skal stresse af ovenpå en hård uge ved lige at sidde et par timer med en kop kaffe og spille lidt. Der er naturligvis også dem, der nærmest lever af det, som kender maskinerne ud og ind. De er der også. Så er der dem, der siger, ej, lad os da lige prøve det her sted, det ser sjovt ud. Men det, vi henvender os til meget, det er kvinder. Vi vil have et sted, der er så åbent, rent og pænt, at selv kvinder vil gå ind og spille. Må man ryge, mens man spiller? Kun i rygekabine. Og den bliver sat op, og der stiller man sig ind. Og der vil så være automater derinde også? Nej. Du kommer ned og får det, der hedder et demospil. Altså, hvor du går ned og prøver det at se, hvad er det her? Man behøver sikkert betale noget for det, men man vinder så heller ikke noget. Og det må man meget gerne komme og prøve. Og spillehallen, den ligger her i Skolegade nummer 66 på hjørnet. Ledegade og Skolegade. Som det eneste i byen i øjeblikket, så kan man så spille på Tipwin her. Sportsvedemål i en væld. Der er helt fabelagtigt, hvad du kan spille på. Men alle typer sport. Du kan gøre sådan, du går ind og kigger på, hvad er der af spil bare i dag. Fodbold, basketball, baseball, vandpolo kan du spille på. Og der er simpelthen European Championship for kvinder. Kroatien og Tyrkiet spiller i dag, og der kan man så spille på, hvem der vinder. Yes. Der, hvor der står coin, ja, der smider du dine mønter i. Her? Ja, fuldstændig. Så vi starter med 20, fordi vi regner med, at vi vinder en masse penge. Nu kan du se, din saldo tiger simpelthen. 20 kroner, ja. 20 kroner. Nu skal du finde dig et spil. Ja, og hvis jeg så siger, at det skal være, at vi skal vinde den 100.000, så den tager vi der. Og tager du den der? Der er sandsynligheden for gevinst nok ikke så stor, men du har fuldstændig ret. Og du kan så gå ind og få en detaljeret ting. En vejledning der, ikke? Og så kan jeg så sige start. Så kører vi ganske normal roulette, eller? Og så kan vi jo så prøve. Nu er du nede på en kredit på 76. Den store del, det er faktisk at spille autoplay, fordi det giver det største mulighed for gevinst. Så nu, den første 20, den giver vi lige autoplay, så ser vi, hvordan det går. Skal den have? Og start. Og hvor mange spil får vi så for en 20'er? Der får du 80 kreditter. Ja. Det vil jo så sige
Det er DVD Portfast 20-spil. Ja. Og det kunne den godt lide. Ja. Der kom jo netop to på en linje. Hvor kan vi så se, at vi nu har optjent noget? Ja, du vandt ikke noget, fordi nej, der skal komme tre på en linje. Ja. Du kan se, at din kredit er 24. Ja. 16. 10, 12. Kom så. Se, der var en gevinst. Det var, fordi den går på tværs af diagonalt. Autoplay vælger altid den, der er bedst for dig. Ja. Du er så gået tom nu. Prøv en gang til. Den. Og den tager så to par gang, for det har du jo sagt, den skulle. Åh, der er bare en gevinst. 72, og lige at se der. 20 kreditter vundet. Ja. Så skal vi videre. Det er jo en guldmaskine, det her. Og man kan også forstå, hvorfor der er mange, der spiller autostart, fordi så kører rouletten af sig selv. Ja, det vil sige, at underholdningen den er faktisk lige foran øjnene, der skal gøre noget for. Og du kan se, nu er vi allerede nede på 6 kreditter, så det går hurtigt, når den spiller. Det gør det. Når du kører på den måde, så godt så. Skulle vi ikke lige have 3 citron? Nej, det skulle vi. Det skulle vi så ikke. Sidste chance. Slut. Prokkers. Og hvad har vi tilbage? Jeg tror, vi har 1/10 tilbage, så skal vi... Nej, vi skal også op og spille ovenpå. Så nu tror jeg, vi går op og spiller et online-spil. Sønderjyske Horsens, de spiller på fredag kl. 19. Og dem kan man spille på, jo. Så har vi spillet 30 kroner, som vi skal have placeret på nogle af de sydjyske hold, altså EFB og Sønderjyske. Ja. Du mener den lige foran øjnene på mig? Ja. Og så har vi så på lørdag en kamp mellem Midtjylland FC Midtjylland. Den skal vi i hvert fald spille på, de vinder. Ja. Der. Det er gode også, hva'? Nu har vi to. Ja, den giver 7 gange igen. Hvis jeg spiller med nok det. Så det gør de selvfølgelig. Det må vi håbe. Måske. Og så spiller vi de 30, vi. Hvor kan vi har 15 kroner stående der, ja. Så max der. Nu spiller du simpelthen alle 30, når du trykker gavle. Hvad bliver vi samlet op også så på de to gange? 400, vi kan vinde 451 kroner og 50 øre på de her to fantastiske hold fra det sydjyske område. Og det får en indsats på kun 30 kroner. Og vi kan se dem heroppe, hvis vi er lige heldige. De er mærket op. Altså, Sønderjyske mod Horsens, der giver Sønderjyske ved en sejr, giver det 2,15 tilbage. Og Esbjerg giver hele syv gange indsats tilbage mod FC Midtjylland. Vi skal selvfølgelig, at vi vinder så 2,15 tilbage, og Midtjylland, der vinder EFB, og der får vi hele 7 gange tilbage. Så den samlede odds, den er 15,05, så 30 kroner giver, som der står her, 451 kroner og 50 øre.